action. Og velkommen. God eftermiddag. Det er så nærmest aften, der er 20.05. God mandag aften. Jeg er blevet færdig med alt det, jeg skulle. Jeg er klar til en ny uge. Og jeg har tømt skraldeposer. Jeg har tømt flasker. Jeg har tømt postkaste, så jeg kan tage 5-6 dage. Eller en uge, fordi coronavirus kan overleve 4 dage på plastik. Så har jeg vasket op. Jeg har også lavet og stegt hakkebøf, så det skal jeg lige også vaske op. Lige ekstra det der i det skål. Den her video kommer meget sent. Jeg har glemt at sætte en cola ind, det har jeg lige gjort nu. Der er saftevand og alt muligt. Om på dage så kommer der for næsten 1000 kroner mad. Og det er så rigtig mad den her gang. Det er ikke kun chips, saftevand, cola og alt muligt. Det kommer der også lidt af, men ikke sådan særlig meget. Jeg har ikke købt for 200 kroner, for 300 kroner eller kris og alt muligt. Det har gjort jeg jo så 3 uger siden, eller 3 uger siden. Jeg har en lille smule lakrids tilbage, blue jeans, så... Men det er ikke godt, jeg får ikke rigtig meget motion, jeg render rundt i min lejlighed her. Så jeg skal ikke købe flere kilo chips og bolsjer og alt muligt. Men det har jeg faktisk lagt i min indkøbskurv, det nye sted. Hvor jeg skal have 10 af sådan nogle saftevand. Yes, jeg bliver nødt til at lige købe sådan 10 af sådan nogle læskedrik saftevand. Og det har de ikke det andet sted, jeg køber. Og der har jeg lagt næsten 200 kroner og lakrids og bøjs og en lille mærke ned i. Det er ikke sikkert. Jeg ser lige på dem. Det er så også meget rart at have sådan nogle ting. At når man render rundt i sin lejlighed her, kommer jeg kun ud en gang om ugen. Og lige for at tømme affald og postkasse og kælderrum. Jeg har været i kælderrum og tømme mine tomme flasker, så har jeg lavet sådan en papkasse her. De kan lige stå op, men der er ikke noget lys i mit kælderrum. Og det lys ude på gangen, det slukker, når man går ind i kælderrummet, så står jeg der helt i mørk. Men det er sådan i orden nu. Jeg har også lavet budget, så vidt jeg kan se, kan jeg betale det hele. Også hvis jeg får en elregning på 900 kroner, kan jeg også lige betale. Men så har jeg ikke lidt, har jeg lidt 1000 kroner tilbage eller sådan ting. Plus betaler jeg så også måske, kan jeg ikke huske, 2500 skal jeg betale ind på min kaskredit. Der er jo minus, jeg ved ikke, 38.000. Helt godnat i minus. Og ja, der bliver 1700-1800 der, jeg også skal bruge af. Og rent, jeg ved ikke, hvor andre er sådan ting. Men der bliver nogle penge på min kaskredit. Renterne er ikke sygt voldsomme, de er 18-19%. Der er selvfølgelig høje renter i forhold til andre mennesker, der kan få kassekredit til 5-10%. Det kan jeg ikke, men det er så billigere end 40% OOP. Det var sådan nogle lån, jeg havde i starten. Det var sådan nogle til 28% PA-renter. Det var så lige 40% OOP. Sådan et lån har jeg et tilbage af, det, så det er det, jeg går og lavede det video om, John venter på bedre tider. Det er det lån, jeg er færdig 1. januar 2021. Yes, der. Det er mit sidste snit til 6-27% PA-renter. 40% OOP, det sidste lån, jeg har det. Men nu har jeg været en god kunde der, nu kan jeg jo få, ja, billige, det er jo ikke billige lån, men nu kan jeg få de der til 18% PA. Yes, jeg fik en der tilbud til 12% PA, men det fik jeg ikke. Fik jeg tilbud på låne 50.000 for nogle måneder siden til 12% PA, et sted hvor jeg har haft et lån før, men det er jo efter jeg har taget. Jeg har jo lige lånet 2 gange 50.000 for et år siden, så... Det kan de jo nok se, og så har de nok fået kolde fødder. Det forstår jeg godt.
Yes, det er mange penge at låne 50.000 kroner uden sikkerhed. Men jeg er klar til denne uge her. Nu vil jeg bare tage en dag ad gangen. Yes, godt.